Der bliver brugt rigtig mange hæfteklammer hos Hilding Anders. Herinde ved os, der bruger vi 16 millioner klammer på et år. De har leveret senge til Jysk lige siden Lars Larsen grundlagde det. Hans bror Knud Larsen var ansat på sengefabrikken. Og der opstår jo et godt makkerskab, man er helt fra starten af. Siden har det taget fart. Nu leverer de til mange møbelhuse, og det betyder, at de laver rigtig mange forskellige senge. Kunsten er så at planlægge produktionen, så man laver senge, der ligner hinanden. Så kan det være rammen af den sammen til 5 forskellige ordrer, med en forskellig kerne på eller en forskellig fjeder. Noget andet betræk. For cirka 10 år siden hejste den svenske sengeproducent Hilding Anders flaget over det, der engang hed Huma eller Hurup Madrasser. De købte også flere andre sengeproducenter i Danmark. Samarbejdet med Jysk er en af årsagerne til, at sengene i dag bliver produceret i Hurup. Så den fabrik og den lokation, der egentlig er her i Hurup, vokser så stor over tid. Og det er også det, der er, kan man sige, årsagen til, at man måske for nogen vil sige, at man vælger det lidt det atypiske valg at sige, at vi tager og lukker de aktiviteter ned, faktisk både der lå i Sjælland og også i Horsens, og samler det hele i Hurup. Masser af god, stabil arbejdskraft, og så selvfølgelig også en lokation, som godt kunne tage lidt mere ind. De laver langt fra kun senge til Jysk. De laver også til f.eks. Ilva, Møbler og mange andre sengeforhandlere. De indgår også aftaler med f.eks. hoteller om senge. Faktisk laver de over 3.000 forskellige senge, og det kan være ordre helt ned til én seng. Det er alle ordre, vi skal køre herinde. Store ordre og små ordre blandet sammen, og så fordeler vi det ud på linjerne. Det kræver meget planlægning, og man skal sørge for, at de senge, der skal produceres, er så ens som muligt. Simpelthen den her 26 og 27, der kan man se, at det er samme ramme, der kører her, men så en anden kerne på og noget forskelligt betræk på. Louise kører også ud på lageret og henter de materialer, der skal bruges til sengene, så dem, der samler dem, altid har det, de skal bruge. Fabrikken i Hurup er en skønsom blanding af automatik og manuelt arbejde, også i madrasproduktionen. Hvor mange af dem her samler I dag? Cirka 350. Lotte og hendes kollega samler madrasserne i forskellige typer og kvaliteter af skum, og så lægger de forskellige fjeder i. Og fjederne kommer ud, når de er klar til at modtage dem. Jeg har sådan en pedal herovre ved mig. Jeg trykker på, når vi er klar til at tage fjederne i. Når Lotte og hendes kollega får skumgummipladerne, er de allerede limet. Hvorfor kører den der bare videre? Det er fordi, vi har 2, der står dernede og lægger det på. Det er låget til madrassen. Når låget er lagt på, er madrassen sådan set klar til at få betræk på. De fleste bliver dog til boksmadrasser og skal derfor monteres på en sengeramme. Rammerne bliver også lavet på Hilding Anders. Jeg tager nogle lameller, der skal i bunden. 4 af dem. Og så 2 ender. Og en side her. Der side her, så klemmer man bare det sammen, og så bliver det skudt op med klammer. Så hænger det hele sammen. Herfra kører sengerammen videre rundt, og der bliver automatisk sat lameller på. Der er sådan en wood-eye, kalder man det op, der ligesom kan se, om der er knaster ude i enderne. Så bliver det sorteret fra. De laver ca. 1000 sengerammer om dagen. Der er en del forskellige størrelser. Der er 6 forskellige bredder, 2 forskellige længder, 2 forskellige højder. Så det ved jeg ikke, 20-30 stykker forskellige. Når rammerne er samlet, ryger de videre over til Martin Emil Guld. Jeg tjekker lige, at der er skud i hjørnerne her, og de her lameller, de sidder lige. Ellers er hans vigtigste opgave at sørge for, at maskinen kører og skride ind, hvis der er noget, der går galt. For her går det helt automatisk. Det, der sker, er, at der kommer fjeder ud af de her ruller, og det er de største ruller, vi har. Det er ruller med 100 stykker fjeder i. Og så bliver de ellers bare kørt derned, i den anden ende hernede, hvor fjederne ligesom bliver puttet ned og skudt fast og sendt videre.
Det er også Martins opgave at holde øje med den næste station. Det, der sker her, det er, at den kommer over for en dug på først, og så kører den videre, hvor de, som skal have så et hjørnebeslag på, det får det på af robotten derinde. Og det er så et hjørnebeslag, så folk bare kan skrue benene på direkte på sengen. Når både rammer og madrasser er klar, skal de samles. Det er blandt andet Kjeld og Michelle Graversen, der gør det. Og de kender hinanden bedre end de fleste andre kolleger. Vi er far og datter. Vi ved, hvad hinanden skal, og jeg behøver ikke sige til far, hvad han skal, og han behøver ikke sige, hvad jeg skal. Nej, det er jeg rigtig glad for. Nu har hun jo snart været her i 20, og jeg har været her i 30. Og så får Kjeld sin datter at se hver dag. Ja, men det gør jeg alligevel. Hun bor ikke ret langt fra mig. Hende og så og børnebørn. Dem ser jeg næsten hver dag. Det er jo dig. Ja, det er simpelthen altid. Det er jo heldigt at være, at den kan få sit børnebørn til, at så med datteren, det er så. Og selvom Kjeld nærmer sig de 72, har han ikke tænkt sig at gå på pension. Nej, det vil jeg endnu. Det at komme til at gå hjem, nej, det er ikke sådan lige mig endnu. Når Kjeld og Michelle har lagt betræk på, bliver sengen sendt videre til Hanne Andersen. Jeg polstrer betræk fast på rammen, og så sætter jeg sidepap på bagefter, så er det færdigt. Og hvorfor sætter du pap på? Det er for at beskytte, når den skal under transport. Det er ikke helt ufarligt. Har du prøvet at klippe dine fingre fast til sengen også? Nej, jeg har ramt mit tommeltot, når jeg laver hjørner. Det er sådan set det, jeg har prøvet. Det gør meget ondt, i hvert fald når man får den pillet ud igen. Jeg har prøvet det 4-5 gange. De laver også elevationssenge. Det foregår stort set på samme måde som alle de andre senge. De skal også polstres, og når det er gjort, sker resten mere eller mindre automatisk. Nu sker der det, at den polstrede ramme, den kører ind i robotcellen herinde, hvor en robot lægger et stykke pap op og tager en lamel og lægger op og lægger rammen hen over i. Så er sengen ligesom, det er det, der skal til den her seng af de store dele. Så kører den videre ud til en pakkeplads nede den anden ende, hvor man lægger tilbehørstingene til motor, fjernbetjeninger til motorerne og diverse ting og sager. Selvom Hilding Anders er en international virksomhed, sætter de en ære i at beholde produktionen i Thy, i stedet for at rykke den ud til mindre løntunge lande. En seng fylder relativt meget, så vi er ikke i konkurrence med Asien, som mange andre brancher er, fordi det tager for lang tid med alle de her forskellige varenumre, og det fylder for meget. Dernæst er vi så mere i konkurrence direkte mod østeuropæere. Så det gælder om at være så effektiv, at lønnen udgør så lille del af omkostningerne, at det ikke er en faktor for prisen. Det lykkes at få lønudgifterne ned på under 10% af produktionsomkostningerne. Vi er ved at have styr på vores lønandel, så vi skal se på, om vi kan gøre noget ved vores materialandel, og så skal vi selvfølgelig stadigvæk være skarpe på vores kvalitet og vores leveringsevne, som vi virkelig er kendt for.